Jeg skal være tage bukseren. Så er det væk. Det er stadig gang. Det der dropkick, det skal vi sådan se igen. Og ingen der, når man kommer uden for måtten, hvis man får den anden uden for måtten. Ja. Men hvis det er første gang, du får at vide, at du har nogle tynde ben. Var det ikke nu? Jo. Jeg tænker, synes I selv, det der er en maskulin sport? Eller hvad? Prøv lige at prøve med nye luftjakker. Så er den der kæmpe krig i kalden, ja. Jeg kan selv lave det. Hvad? Over i tid.